Hej alle sammen, og velkommen til dagens video. I dag der har vi fået indleveret et par voldsomt smørrede Off-White Prestos. Det her det er personligt en af mine yndlingssneaks, men den ser lidt mere frisk ud, når den ikke ligner, den har været igennem 2. verdenskrig. I dag der skal jeg vise jer, hvordan man sætter sådan noget stof her i stand, lapper huller og får fjernet creases fra solen. Følg med. De her Prestos, de skal have en gevaldig rens. De er mudrede, og de har mistet farven, og de lugter ikke særlig godt. Generelt så er der bare ikke ret meget liv tilbage i den her. Jeg har det sådan, at når man har en hvid stofsko, så skal den også være hvid. Om det er Prestos eller Yeezy, eller om det er et par Rush Runs, så er det vigtigt, at skoen den ser sommerfrisk ud. Så til det, der vil vi bruge vores trofaste cleaning foam, og så skal vi bruge en stor rensebørste. Det er simpelthen alt, vi behøver for at få dem her rene igen. Inden vi smider mænd under vandhanen, så skal vi have fjernet snørbånd, vi skal have fjernet insole, og på den anden sko, der skal vi have fjernet tagget. Det er egentlig alt, vi skal gøre. Så følg med. Så blev skoene renset, de er drivvåde, og nu skal de have lov til at stå tørre i omkring 12 timer med et skotræ i. Det er med til selvfølgelig at gøre skoen tør, inden vi begynder at arbejde videre på dem. Og det er faktisk også med til at holde formen på skoen, så når den er tør, så ligner det lidt en ny sko igen. Men vi ses bare i morgen, når skoene de er tørre, og jeg glæder mig til at vise jer resultatet af dem. Ny dag, nye udfordringer her hos Carls Kicks. Skoene de er tørre, og de har fået lov til at tørre med et skotræ i, sådan så de har fået formen tilbage. Udover at de er blevet rigtig pæne, så er der desværre stadig rigtig mange ting, som vi skal have taget os af på skoen, før den bliver pæn igen. Blandt andet creases på midtsålen, vi skal have fjernet pletter og ridser fra plastikken her på siden, det gør man med Preparer. Og så skal vi have renset og malet R-logoerne op igen, fordi de har fået nogle skrammer. Til sidst så skal vi brænde overdelen af, sådan så vi kan få fjernet alle de små hår. Men det bliver en rigtig spændende video i dag, og jeg glæder mig til at vise jer, hvordan man gør alle de forskellige ting. Så følg med. Første step i at gøre de her Prestos fine, det er, at vi skal fjerne creases fra midtsålen. Og til det, der skal vi bruge damp. Og måden, vi får dampet midtsålen på, det er ved et vådt viskestykke, og så skal vi bruge et varmt strygejern. Jeg er ikke en videnskabsmand, så jeg kan ikke forklare mere i detaljer, hvad det er, der sker, men jeg kunne forestille mig, at varmen og dampen får materialet til at slappe af, og dermed udvide sig for at fjerne creases. Det er en super smart metode, og jeg vil vise jer, hvordan man gør nu. Så lykkedes det at få fjernet creases på midtsålen. Når man laver sådan et projekt her, så er det jo ikke fordi, at man får fjernet alle folder af creases. Skoene de er meget brugt, og man kan ikke altid få en brugt sko til at se helt ny igen, sådan så du vil kunne sætte den op på hylden i butikken og sælge den. Men vi fik fjernet 70-80% af alle creasesne, og det er mere end jeg havde håbet på. Solen er blevet super fin igen, og nu skal vi have renset den ned med noget Preparer, sådan så at farven kan komme tilbage. Der er lidt skidt og snavs, som vi ikke har fået af med rensen. Det vil Prepareren tage nu. Efterfølgende så skal vi have brændt og klippet hårene på overdelen, sådan så den ikke er så langhåret. Det ser ikke så godt ud, når man har renset et par stofsko altid, fordi så bliver det lidt fluffy. Men det vil jeg vise jer, hvordan man gør nu.
Skoene, de er næsten ved at være færdige. Vi mangler bare lige nogle små ting. En af tingene, det er, at vi skal have repaintet R-logoet her. Det gør vi med en sort postkartus. Og ellers så skal vi have limet hullet her, der er foran, hvor der er en synlig, der er gået op. Nu vil jeg tage jer igennem processen, så følg med. R-logoet er malet op, men jeg er dog ikke helt tilfreds med det færdige finish. Logoet det er skinnende, og det er maling ikke, så det sådan skifter farve. Det ser ikke så godt ud. Så det vi lige gør, det er, at vi giver noget lak, og for at der ikke kommer lak over det hele på skoen, så sætter vi bare lige et stykke malertape rundt om. Og det tager 2 sekunder, og nu skal vi se, hvordan man gør. Så lykkedes det at få prestosene fine og rene igen. De er blevet super pæne, og alle de små tips og tricks, de har virkelig været med til at bidrage til, at skoen stadig ser original og pæn ud, selvom at vi har malet den, og vi har renset den, og vi har brændt den, og vi har lavet en masse andre sjove ting. Det her det er en af grundene til, at Carl's Kicks er super populær for tiden, og det er grunden til, at rigtig mange vælger os netop, når de skal have deres sko sat i stand. Og det er netop fordi, at vi har lavet det her i 7 år, så vi kan mange af de der små tips og tricks efterhånden til at få skoene til at se bare lige den der lille smule renere ud. Så hvis det er, at du kunne tænke dig at få lavet dine sko hernede, så er du mere end velkommen. Adressen den er Sankt Pederstræde nummer 47. Hvis du ikke lige bor i København eller på Sjælland, så skal du være mere end velkommen til at sende dem til os. Det gør du på den adresse, du finder inde på Google. I kassen der skal bare lægge navn og telefonnummer, så tager vi altså resten. Ellers så vil jeg egentlig bare smide nogle snørbånd i de her, og så får I nogle fede før- og efterbilleder. Tak fordi I så med. Vi ses til næste video. God dag.